Yes. Jeg tror simpelthen, det er deres magnetisk låge her. Jeg tror bare, at det er de hylder, skal man bare sætte ind, som jeg har gjort her. Og så er der sådan en lille natbord, som kameraet kan stå på her. Det er med, at jeg koster 500. Der er sådan en smart taske, det er sådan en lille udgave, den her. Yes.